Hvis du skulle give et råd til dig selv, som nystuderende og lige startede på studiet, hvad skulle det så være? Det er et virkelig godt spørgsmål. Mm. Jeg tror, det ville være, at jeg skulle slow down, tage det roligt, både socialt og fagligt. Det der med, at du føler måske, at du har lidt travlt. Ja, at man skal nok komme efter det. Altså sådan... Ja. Jeg tror, at, som jeg også måske har sagt tidligere, men det der med, at universitetet bare ikke er så stor en ting. Altså sådan... Det der med, at det er jo bare mere undervisning i et led, man er forberedt på. Mm. Altså sådan, slap nu af. Ja, der er nogen, der gør det til deres hele til deres identitet. Og så vil jeg også sige til mig selv, glæd dig. Glæd dig, fordi det er røvfedt. Altså sådan, virkelig. Ja. Mm. Hvad med dig? Jeg tror, jeg vil sige til mig selv, Sebastian, du skal huske at tage en Lars Lars dag en gang imellem. Ja. Lige. Ja. Altså, hygge lidt omkring dig. Sov lidt længe. Tag noget kaffe. Sådan, have det nice. Ja. Og selvom du har travlt, så lige gør det. For jeg tror, at det ville have gjort, at man ville have været lidt længere, lidt nemmere igennem nogle af de trælser og ting på studiet. Man bare sådan, at spare op kl. 7 om morgenen, man skal bare læse til kl. 9 om aftenen. Og sådan, det er jo, altså, det er jo vildt lidt, du får ud af det. Det er sådan en balance. Og jeg måske, når vi sidder på 12. eller 10. semester, for der er 12. for mig, og jeg vil være færdig, så kan det være, at vi måske kan komme med et godt og kvalificeret bud på, hvor meget læsning er tilstrækkeligt. Ja. Men indtil det, så tror jeg også bare, det sådan balancegang. Ja. 100%. Men også altså, brug sine venner. Brug sine venner. Ja. Hvordan bruger du universitetet mest og bedst nu, når du kan være her igen? Altså, det har virkelig været en omvæltning fra, at man ikke må være her, til man må være her. Ja, og jeg, som jeg også, altså, jeg bruger rigtig meget, du ved, store sal og lille sal, blandt andet, fordi at selvom man, hvis man har andre kreative projekter ude, som ikke har noget med uni-regi at gøre, så må man stadigvæk godt lege lille sal, for eksempel. Så jeg er der rigtig, rigtig meget i min fritid også. Mm. Og bruger jo også stedet ved, at hvis jeg skal ned og lege en eller anden teaterbog, eller bruger forjen rigtig, rigtig meget. Og så bare det der med at kunne tage på en fredagsbar. Altså sådan, det var første gang, jeg tog på sådan en tur til fredagsbar, hvor jeg var sådan, gud, man kan tage andre steder hen. Møde andre mennesker, og det er bare pissevigtigt, altså sådan virkelig. Men også nu her om sommeren, så laver vi ret mange ting op på, op på kasernen, så der nogle gange, så sætter man sig bare ud i parken og hygger. Mm. Og vi har jo faktisk her på næste fredag, er der en kæmpe stor sådan dramaturgisk fest, hvor vi har sådan ABBA-tema. ABBA-tema, ja. Og så er der bare kæmpe fest, og det plejer også at være sådan en dramaturgisk sommerfest og sådan noget. Der er vildt mange... Jeg ser sådan arrangementer, som har været lukket i de sidste tid, og der er sindssygt igen. Mange arrangementer. Det er ret fedt. Man skal mærke, at folk hungrer lidt efter det, efter sådan at kunne være sociale. Fuldstændig. For andet end bare... Men jeg tror også det der med sådan at bruge universitetet og de mennesker, der er der, det handler ikke kun om, når man er der, men jeg kan da også mærke, hvis jeg tager i byen en torsdag. Torsdag er meget sådan en studerende går i byen dag-agtigt. Ikke for mig. Nej, okay. Men hvis du lægger mærke til det, folk der er i byen en torsdag, det er tit studerende. Og så kan jeg også mærke det der med, at sådan, når de studerende sådan kommer ud i byen, altså det der med at snakke med andre. Mm. Fordi by default, når jeg snakker med fremmede i byen, det lyder som om, jeg gør det meget, men når jeg sådan falder i snak med nogen et eller andet sted, så by default er det altid nogen, der læser noget på uni. Ja, føler jeg. Jeg synes, det er jo igen i Aarhus. Ja. Der er den ret god som studieby. Der er mange studerende. Helt vildt. Ja. Men du har ret i sådan, at bare det med, at universitetet har åbnet op, det har ligesom gjort, at man kan være her og fysisk rent faktisk lære noget fysisk. Mm. Man kan bruge lokalerne og faciliteterne til at sidde og sådan for at, hvad kan man sige, gro sin egen læring, altså sådan at læse for sig selv. Og så kan man også bare være sammen med andre mennesker og være sådan bekræftet, hvor fedt og hvor nederen og hvor sjovt og hvor træls det er at gå på universitetet. Hele tiden bare sådan, gå og snak, gå og undre sig. Jeg savner rigtig meget. Ja. Det med bare at kunne være her og gå i skole og ikke bare være Zoom-sal. Ja. Zoom-sal. Det er meget sådan, nogle gange kan man bare snakke sådan meget formelt om uni, men sådan lad os lige tage det lidt ned. Hvem er det, du sådan hænger ud med? Ja, okay, jeg gør det sådan, gruppebaseret. Altså, jeg har min studiegruppe, hænger jeg meget sammen ud med. Så havde jeg nogle drenge fra min første semester klasse, hænger jeg også meget ud med.
arbejder så mange af dem nu. Ja. Jeg synes, det gode ved studiet, som man kunne mærke efter, at det lukkede op i Danmark, der er sådan en kæmpe god stemning på uni. Ja. Især med medicin, fordi det man omgås med, hvor man sådan lidt, går lidt og pingponger med alle, og det man bare lige sådan går ned ad gangen, og man sådan, hey Anton, og hey, goddag, og sådan, lige bare fyre håndtegnene. Ja. Det ved jeg ikke, det har jeg savnet rigtig meget, for det var der jo intet af under corona. Der var det bare dig og din computer. Ja, ja, fuldstændig. Og din tårer. Ja. I forhold til job, hvad ved jeg, har du, hvordan er din work-life balance lige nu? Altså sådan job, arbejder i den gamle by. Ja, stadigvæk. Ja. Altså lønnet job. Nu laver jeg jo faktisk mere ulønnet job, end jeg laver lønnet job. Og det, vi har lige været, det er jo meget i sæsoner. Så jeg har ikke lavet så meget nu, så jeg har haft rigtig meget sådan, fokus på studie. Men nu kommer vi jo ind i en højsæson, hvor jeg skal arbejde stort set hver anden dag. Nej, lækkert. Okay. Altså sådan, virkelig fedt. Også fordi, at det giver mening for mig at lave det arbejde, jeg gør. I den gamle by, hvor jeg render rundt som aktør. Fordi det er meget, altså, det giver mening. Med mit fag. Altså, jeg tror generelt, at work-life balance på dramaturgi er, at der er rigtig mange, der arbejder rigtig, rigtig meget ved siden af. Også meget frivilligt, det gør. Meget frivilligt. Det er også det, jeg føler, at man kan mærke forskel på vores studie. Ja. Der er ikke ret mange, der arbejder så meget frivilligt. Der er nogen, der gør det, så det her, og det er der virkelig. Men der er også mange, der sådan, det er lønnet meget, det vi laver. Ja. Det er to forskellige brancher, vi går ind i her. Ja. Skud ud kulturbranchen. Ja. Jeg har gået også til lorte arbejdstimer, altså sådan natarbejde. Okay, nu skal jeg lige stille en af de gode spørgsmål. Hvad er eller var dit yndlingsfag eller sådan hold? Jeg synes, at hjertet er umådeligt spændende. Ja. Hjertet, og lige nu så crusher jeg lidt på blod. Ja, ja. Det var det du sagt. Ja, altså, jeg synes, det er lidt ret sådan noget hemodynamik. Ja. Hvordan fanden løber det her? Sådan, der er sådan nogle forskellige typer flow og alt det der. Mega spændende. Mm. Og så har jeg fået job også som ude i sygehuset, hvor jeg tager blodprøver. Mm. Så det er sådan, det er ligesom, altså, jeg er kæmpe bloddreng lige nu, ikke? Ja. Ja, det ved jeg ikke. Det er nok det, jeg lige, det lurer jeg til mig. Ja. Du er sådan helt vampyragtigt sagt. Ja, jeg har jo fået vampyrens yndlingsjob. Ja. Jeg lever til blodprøver. Altså. Yeah. Begynder du at skinne lige om lidt. Yeah. Bare kalde mig Edward. Ja. Hvad er din yndlingsfredagsbar? Altså, er dem, du har prøvet? Altså, hvis jeg gerne vil leve lidt længere tid på medicinstudiet, så er jeg nødt til at sige Umbilicus. Ja? Ellers så står der nogle mennesker der med harpuner bare klar til at få sådan noget søen. Hvis du skulle være helt ærlig. Andet, jeg synes, det er en fed fredagsbar, men den er også bare meget stor. Mm. Og altså, meget lille og mange mennesker, så det passer ikke helt ind. Jeg synes, at den, der bruger mest i, det er faktisk Alkemia. Ja. Og det er også fordi, det er lidt levende, jeg har læst. Og, altså molekylærbiologi, som er derovre. Og har mange kammerater stadigvæk. Men ellers så synes jeg faktisk, altså sådan, at jeg har været der én gang. Men den vibede jeg ret godt med, det er tandlægerne. Så jeg synes virkelig, at tandlægerne spredte var virkelig fed. Ja. Det var sådan, ja. Hvad med dig? I forhold til det samme spørgsmål? Altså helt ærlig op i Nobelparken. Det for mig er det en stor fredagsbar. Altså sådan, man går fra lokale til lokale, og jeg vil sige, teologi var ret fed. Ja, de har en ting med, ligesom I har det der med rigtige mænd, at man tager blusen af, så har teologi en med, når at, tættere på himlen kommer på, med Burhan G og Nick og Jay, så skal de stille sig op på bordene, og så skal de stå sådan her og synge med på tættere på himlen. Det er lidt, teologi for you, ja. Teologi og religionsvidenskab, der bare står sådan helt, åh. Det er ret fedt. Ja, det er meget fedt. Og så er de altid karaoke. Ja. Ja, og det er jo fedt. Det er mega, det lyder ja, godt. Ja, ikke? Det har jeg ikke prøvet før på fredagsbar. Ja. Nej.